Dang, i morgen møder du den sidste klub B93. Hvordan bliver det? Det bliver specielt for mig personligt, fordi jeg jo, det er jo den klub, jeg kommer fra, og det er jo ikke, det er ikke så lang tid siden, jeg var der sidst. Men igen, sådan er fodbold, og jeg er kommet videre, og jeg er utrolig glad for at være her, og ser frem til at se dem igen selvfølgelig, og til at de kommer herud, og vi forhåbentlig skal klasse dem. Hvordan har I tænkt jer at sætte jer på kampen? Jamen, vi skal gøre, som vi har gjort den sidste periode, og være gode til det, som vi er gode til. Vi er gode på bolden, og vi skal sætte os på det fra start af, fordi så er vi gode, og så er de andre svært ved at følge med. Tak for det. Også lidt.